Goddag, og velkommen tilbage til No Man's Land. Vi skal i gang med episode 12. Og sidste gang, der fik vi presset en masse rundballer, eller en slags baller. Og dem har jeg simpelthen kørt op til biogassen. De står deroppe, man kan lige ane dem. Der var 89, så vidt jeg lige husker, baller, så det var selvfølgelig også en god slat. Så ser vi ikke, hvordan der lirker på. Det kunne være. Så nu er marken derovre tom. Eller det nye stykke, hvis vi skal sige det, eller kalde det for det. Men vi skal i gang med at forberede den mark her, tænker jeg. Det er lige for, hvordan der er foldet ud. Og ja, der fik jeg lige en rundtur der. Det var fint. Så skal vi have crossprey til at trues rundt. Køre rundt på den her. Skal vi ikke tage tre? For er blød, skarp. Ginder er. Sådan. Vi kører. Og ud derfra. Perfekt. Det hygger han sig forhåbentlig med. Så dabber vi herover igen. Så vi skal også have gødet den meget. Fordi jeg er kun 0% gødet, han har sagt. Gødet 0%, ja. Det skal vi have gjort. Det skal vi have gjort. Her er vi. Bum. Og ikke selv, at vi kan finde ud af at gøde dem. Det er ikke til at vide. Nej, det kan også godt være. Hvis jeg siger crossplay til, så, så har vi flere traktorer. Det går jo heller ikke. Hvis lige den her er tømt. Så skal den her tømt, ja. Det er noget med, det gør vi her. Whoopty. Sådan. Jeg ved ikke, om vi har gødet den nok overhovedet. Jeg mener kun, der er 300 liter og sådan noget. Det ser vi lige. Hvorfor har vi kalkkage? Men det var flot. Virkelig flot. Kunne vi få lov til at få gødet den i, eller? Smed en kalk i igen. Den vil bare have kalk i. Jamen nej. Der gør vi bare noget. Det er da gødden det her, ikke? Åh, oh, ja, der er holdt traktoren. Hå? Sådan! Gødning! 301 liter. Det er fantastisk. Så kan vi bare sætte sit korsplay til at køre. Det er noget med, de køber. Hov. Ah, men det er... jo, det kører det her. Det der med at trykke på de rigtige knapper. Sådan. 6 meter. Den er 24, den her, så vidt jeg husker. Det er sjovt, den ikke kan justere den her selv. Det er bare en runde. Start. Ser det ikke rigtigt ud, så? Åh, den kommer der ud der. Perfekt, vi har ud. Får vi lige skudt gøden. Så 50%, så skal det gødes én gang til. I inden det, eller når det har groet en gang mere. Perfekt, perfekt. Vi dapper det herovre, fordi dem her, de er ikke klar endnu. Men det er meget tæt på. 96%. Og 24. Og for marken er der, der er det med nogle baller her, det lover jeg for. Men ja, der ligger lige lidt over 2,5 læs her, og så ligger der selvfølgelig læs derovre. Vi skal have fat i, når vi skal smide mig i, så tænker jeg, at vi bruger gummigiden. Og så vil jeg prøve at se, om jeg kan finde et ballespyd, der kan tage to, så vi kan tage 6 baller ad gangen. Det var tanken. Herover der er der 5.000 liter guld. Det regner jeg med, at det bliver solgt, når klokken den bliver 9 lige om lidt. Så er en plads til mere sten herovre, så kan vi så lige køre og skubbe for sten herovre. Der er stort set ikke plads. Vi har stort set alt det, vi kan proppe der i. Jamen, så er det bare vent. Nu er ham der, han er også snart færdig. Det var ikke mange sekunder, før han kommer herover. Så er jeg blevet op for dig til at... Og hvad hedder sådan noget?
at lege lidt med noget indtægtskilde ved udlejningsejendommen. Og det var super godt forslag, synes jeg. Det eneste, der måske lige er, det er det her Nomadsland, så udlejningsejendommen, det er sådan lige... Ja, hvad skal vi sige? Sådan lige overkill nok, men... Men omvendt, så kunne vi lige prøve. Og nu skal jeg lige prøve at se, om jeg kan finde dem. De er her, dem jeg har fundet. Og de får os i alle mulige afskygninger. Og som I ser, så skriver han, at jeg samler ikke penge nok. Men det giver 56.800 i måned. Og jo dyrere de bliver, jo mere får man selvfølgelig i måneden. Jeg synes, den der anden er faktisk rimelig sej. 350.000 i måneden, det er også sådan okay. Der er dem også en lejlighed af den her. Så ja. Jeg vil egentlig gerne i gang, men som sagt, vi har ikke rigtig penge lige nu, desværre. Er du snart ved at være færdig, eller? Det er aktivt. Du skal da være færdig nu. Arbejde udført. Perfekt. Tak for mig. Hvad er der? Godt slå lige ham herovre. Og så bliver klokken 9. Så er vi 971.000. Det er nok for de 5.000 liter guld. Der har lagt. Derovre. Den her er også seriøs. Den kan man også lige få lov til. Generere. Sådan. Sådan. Og han pløjer ham der, det er fantastisk. Fantastisk. Det her, var det en græs på det her, eller har jeg fået samlet op? Det kan jeg faktisk slet ikke huske. Der ligger der græs her på. Det skal vi da samle op. Presse. Endnu flere baller. Lækker, lækker, lækker. Så skal vi finde ud af, hvad vi i gang med det stykke land derovre, vi fik købt os og presse baller på og så videre. For det er jo et kæmpe, kæmpe stykke. Jeg ved ikke, om man skal lave to marker herovre, eller hvad man skal. Det er sådan set rimelig plant hernede, så det er ikke en okay byggegrund hernede. Og heroppe, det er sådan noget... vulgert noget. I hvert fald lige her. Ja. Det er her nu i noget det her. Så det der nede, det kunne vi godt lige bibeholde, som det er. Så som udgangspunkt. Tænker jeg. Og så kan vi have lavet noget mark heroppe. Ja, en slags. Den går en med vores høns. Foder. 34 hyre. 29. Vi skal have noget foder. Der er ikke noget med, at der kan være små 10.000 i, eller sådan noget. Det tror jeg. Vi tager lige AG. Det er dem, vi har til rådighed. Vi snakker over middag, for det der er, vi snakker over til middag. Vi skal have dem med at sætte i gang, fordi at... skal lige se her. Tager lige den der, så tager vi lige sådan der, sådan der, og så slår vi det der terraform fra. Så, under tiden, skal vi dem nemme have fyldt noget eller andet i. Jeg tror, vi har et par slatter ved og et par slatter byg, og så har vi en masse duer. Det er flot, det der. Der bremser ikke så godt, den her. Det gør jeg nok ikke. Vi tager lige en slat ved. Jeg ramte også næsten skoven, så det var sådan set fint nok. Og at give dem det. De er et par gårdkøns. Upti. Det er smart nok, at man bare hælder ned i sådan en beton, der det så forsvinder. Det er jeg sikker, at jeg er under ved det her. Det er ret smart. Ja, roms, roms, roms. Og den der, raps, det skal vi ikke.
Det spiser jeg nok lige ved. Hov, hvad var det? Byg! Hvorfor vi fodrer vores søns? Det er også vigtigt. Arbejde udført. Er det allerede ham med gødningen, der er færdig? Nu hamrer jeg ind i den silo lige om lidt. Så er der den. Bum bum bum. Nej, det er simpelthen plov med. Fedt. Sluk den der. Er han godt færdig? Begge to er færdig nu. Sådan. Det er ikke klasse. Nu skal vi lige have... samlet sten her. Det er vigtigt. Skal vi gøre det med den her også? For så har jeg en plan om den anden. Den skal i gang med at så med mark der på et tidspunkt. Bum, bum, bum. Så den her gang med at samle sten, og så tager vi den anden og får rykket såmaskinen på. Så kan der ro så længe for dem. Så kan vi køre lidt sten af et eller andet. Nå, det er fint med den her flisebelægning her. Ja. Det er slet ikke så tosset den der. Jeg synes, at siden vi startede, der er det begyndt at se det ud til at blive til noget, eller være til noget, det her. Men det var så også meningen. Så når han er færdig med samme sten, så kan vi køre over og presse det der, hvis det skal være. Hvis vi kan nå! Lige han er indenfor, så han kan finde ud af, hvor der er, vi skal være henne. Vi er 15. Ja. Skal vi tage en mere? Det er 20 meter. Jeg plejer at sige foran, at det siger, at det skal være 20 meter, så går det galt. Bum. Hvad skal vi have over? Gød 50%. Sådan. Jeg tør godt tænke mig en større traktor, en større såmaskine og... Større. Det kan ikke blive stort nok. Jeg har også været inde og kigge efter en større gummiged. Men noget større skovl til. Så når vi skal køre grav ud, så kan det ligesom blive til noget mere. Men det koster jo en jet, det er sådan noget. Og hvad en jet, den koster, det ved jeg faktisk ikke helt præcis, men det lyder dyrt. Lige efter så sættet, tænker jeg. Klask. Så er det bare fuld ild. Og jeg er så heldig, at vi kan sætte til at køre på marken samtidig. Jeg var aldrig lige overkilde nok, men nu prøver vi. Hvad skal vi i? Det er helt tilbagevendende spørgsmål. Så vi har bygget op i den der, så jeg tænker, der har vi fodret nok til hønsen i et godt stykke tid. Havre... Hvad har vi ikke haft? Du har nok haft. Jeg har sådan set haft det meste af det her, tænker jeg. Raps. Nu skal vi hjem og have raps. Det er jo ikke sådan, det var, men det lyder godt. Skal vi bare lave en vedmark? Vi laver en vedmark. Vi er vanvittigt kedelige i dag. Vi laver bare en ren vedmark. 3 mener. 6, 12, 18. Skarp. Ja, det er fantastisk. Sådan. Se det i gang. Så det gør, så kommer ham der jo ind i mig. Eller hende der. Sådan. Vi satser alle penge på, at det forløser sig.
Så ved jeg ikke, hvad er skov her, om det er en, der skal fældes. Vi kan altid plante nogle nye træer. Det gør, hvad vi lige skulle. Vi har jo det, jeg gør det. Jeg har fandt noget af. Så vi kan få lavet lidt flere penge. Det tror jeg lige på. Altså, det har jeg nok opdaget, vi er her fuld gang. Ja. Så også bare overveje med et maskinhus. Der er mange ting, vi skal have brugt flere millioner på. Flere mil på. Skal vi tage... Du der. De er ikke så store dem her, så der er ikke rigtig træ i det. Som så. Men! Det vil lige arme her, stærke arme her, slå til. Over med dem. Lige der. Fantastisk. Fantastisk. Nu skal du lege med de her to banditter, der kører op ad mark der, fordi jeg kunne godt forestille mig lige pludselig, så rammer de ind i hinanden. Og så har vi balladen. Bum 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 bum. Wow. Ja, det er virkelig det der, så har man nok været krattet fuldstændig op med rundt om at rende dagen hjemme. Der må der en med. Jeg lægger halvvejs ud fra en der. Upti. Det bliver mega godt der. Hvordan? Vi får fældet noget træ herinde på No Man's Land. Det er både sikkert og vist. Var det ikke... Jo, så tager vi lige et par stykker med. Nu er vi i gang. Ventures. Med og arbejder, det kæmper en kamp for at få tilsået mark samme sten og så videre. Men der har vi sådan set lige 165.000. Det kunne da godt være, hvis vi prøver at sætte sådan et hus der, hvor man kan få indtjening på. Kost 600 bobs. Eller 700 eller noget. Der er bobs i min ørken, det er... Ting. Jeg kan sige, at der er også meget savsmål her, men... Der var i Netland, der var sådan en mods, der hvor man fik savsmål ud af det også. Så kan man gå og skovle det op. Det ved jeg faktisk ikke, om det er koppen her til 22'erne endnu. Det kunne være dejligt, hvis det kom. Det kunne være lidt sjovt. Lidt mere realisme i nogle serier. Eller i en anden serie, jeg laver. Herinde er det ikke så vigtigt igen, men det var meget sjovt hernede. Så. Der er lige to mere, så jeg gider ikke arbejde mere med træ i dag, som udgangspunkt. Så har vi det med også gjort det godt. Jeg tror egentlig, det der soveværk der, det har... tjene sig selv hjemme nogle gange efterhånden. Hvis jeg sådan skal vi hele anden. Bum. Er den egentlig aktiveret den her? Det er den. Jeg tror egentlig vi deaktiverer den der. Fordi vi får mest ud af møbler. Ja, vi skal bare lave møbel. Den er... Guld, den mangler. Hvad mangler, den mangler? Mentan. Gases. 99. Ja, vi skal op til middag. Og den der, det er faktisk en næste laser. Ja. Fedt, man.
En silage. Helt vej. En silage, helt vej. Bum. Nej. Det er ikke en silage nu. Bum, bum, bum. Nå, så skal vi lige herover i svømstrømmen. Og har vi sat den der i gang, der har vi ikke en silage til mentalen. Aktiveren. Hvad får vi? Ud af 1000 får vi 500. Sådan. Uh-oh. Nu skal vi også op til shoppen. Lige se, hvad kan vi egentlig få? Hvad har vi på tilbud? Ikke lige umiddelbart noget, vi skal bruge. Fordi... Ja, jeg har ikke noget med... Langspyd, desværre. Men vi skal have et eller andet til at kunne køre mentanen med. 2.000 liter, 8.000 liter. Der kan også være mentanen 32.000, det var der. Den kan have det hele, den der. Den kan både have mælk og gifter. Jamen, det lyder rigtigt til at køre det i samme vogn. Det gør. Får mig ikke ret ondt i maven her. 30.000 kroner koster noget 95, så skal vi købe. Vi køber den der, skal ikke det? 8.000 liter. Der skal lige fødes nogle liter. Når vi skal lave de der guld halløj. Vi prøver. Så er der den. Hvad har vi så? Jeg har faktisk forhentet nogle traktorer. Ja, jeg forhente den der. Ja, det er også noget af møgdyr, for at sige mildt. Men hvad var det? Jeg kunne ikke få liftarmen på. Gud, nej, det mener jeg ikke, jeg kunne. Hvad har vi herovre? Gamle mærser. Den kan jeg faktisk det hele. Den har så ingen... Hvad er den her med? GPS. Hvad er det? Har den ingen frontlift eller hvad? Den har ingen front P2O. Hvad er det for system, der sidder her? Hvad kan det? Hvad kan det? Det er ikke i orden. Det er bare en udstyr, han har med. Der er noget vindue, han har med. Nå. Det skal vi ikke rode åbenbart med lige nu. Selvom vi venter på den der med længsel. Med længsel, ja. Nå, hvordan går det med vores... Den har lavet 2400 liter mentan, 2500, sådan. Vi skal prøve at se, om vi kan sætte et af de hus der. Og hvis vi går ind på mappen, så har jeg kun de to grunde her, men jeg er ret sikker på, at jeg har et modsmand, der gør, at jeg kan sætte alt muligt steder. Og jeg synes, at måske vi skal ned og sætte det her nede i 47'eren eller sådan noget. For der er ligesom tegnet en vej ind. Og så er der selvfølgelig bare græs på, men vi kan godt lave noget hernede omkring. Så jeg sætter lige det lange ben foran det kort, og så går det her bare derudad. Bum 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 bum. Det er også mega flat hernede, så det er helt perfekt at gøre det her nu. Hvis vi stiller os her, så er vi sådan set alt for langt nede.
Hvor er der light armor? Hvor er den der? Er det ikke her sted? Det var ikke. Nå, det er her sted. Vi hopper herind. Og... bum og lum. Hvad har vi? Har 950, så vi er ikke råd til noget med de store, men vi kan da tage... så er en bandit der. Skal jeg starte et sted? Jorden er ikke ejer dig. Nå, så kunne jeg ikke det. Det var lidt noget... scheisse. Det havde jeg troet, jeg kunne. Så er ikke det med inden i ligevel, selvfølgelig. Det var godt. Godt tænkt, John. Nå, nu er vi hernede i forhandleren. Så tager vi lige en helt stor snyder, og så tager vi dem op med hjem. Så vi kan flytte noget metan, så vi får lavet noget guld. Nå. Det har jeg aldrig set før, det her. Sådan. Helt perfekt. Helt perfekt. Hvor meget mangler de? Der mangler et træk, ham der stenmanden der, eller to træk. Så kører det ind i anden. Jeg vil sige, at de er dæmme med nogle gitter. Nå. Jamen, jeg står lige her og venter på, at de bliver færdige. Og så vender jeg selvfølgelig tilbage nu, når vi får en traktor ledet. Så vi ses lige om lidt. Nå, de er jo ikke færdige nu. Men... jeg kom jo lige til at se, at der rent faktisk kunne være en chance for, at vi kan køre med morgen der efter gen. Det kunne godt være, det kunne svare sig at køre forholdens dernede. Bakker med 13 km i timen. Det kommer også til at tage resten af episoden, men... ja... så er det jo sådan der. Ej, må den dog. Men lige prøve at se. Åh, oh, stop, stop. Wow! Det var... meget lidt flot kørt. Kan vi fylde den? Det gav vi sagt, synes jeg. Ej, ja, mand. Den får morgt, når der er produceret noget mentan. Det der mentan, det kan man også bare sælge. Det giver også en okay. Bum! 5.000 liter i igen, så kan den da producere lidt. Vores kære guld fra Bak. Hvad er den bruger? Den bruger 100.000. Ja, det er 4.000 til 1.000 der cirka. Ja, fuck. Vi har masser af sten inden der. Masser af sten. Jamen, der kan man lige så godt bo hernede. Det var smart, at lige kunne bruge geden til det her. Det var smart. Så, nu går jeg alt deroppe på marken. Nu skal vi herhen. Nu er de sure på hinanden. Upti. Nu kører vi væk med sten op samler. Skal jeg så bare lige have lavet nogle baller ude på en mark der? Bare, bare. Kan lige gå op og tømme sten op samler herovre. Så er lige 545 liter sten også. Proppe i. Proppe ikke. Det er nu. Ryger millioner ind på kontoen. Det er sådan, det skal være. Hvad er det, vi godt kan lide? Dollars på kontoen. Sådan. Væk var de. De er ikke ned igennem resten. Perfekt. Perfekt, perfekt.
Spørgsmålet er bare, om vi skal pløje hele det stykke der, hvad vi skal der med. Så. Bum. Sådan. Der ligger der tre mere, der gør ikke det? Det er godt da. Hup det. En af de søge små. Bum. Han kan det nemt rende hurtigt, ham her mand. Nej, vi skal det her. Forlød. Nu skal jeg den der starte op, og nu skal jeg bare sænke den, og så skal jeg den der starte op, og så skal jeg bare sænke den. Nu skal jeg bare prøve at se, om jeg kan lade være med at lave alt for mange heller. Til den presser, så skal jeg egentlig have byttet ud, fordi jeg har haft en presser, der kan tage... Ligesom der har to kammer, som man bare kan fortsætte med at køre. Det er lidt små irriterende, når man skal holde stille. Men det her det ikke nu er helt realistisk serie, så... Så skal der ske noget. Der skal ske noget, ja. Det skal ikke være sådan, at vi ikke kan komme fremad. Bum, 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 bum. Jeg får lige presset mark her, og så vil jeg frygteligt tilbage ved øster. Og så skal vi lige se, om vi godt kan finde et sted til at placere det hus der. Så jeg vender tilbage lige med. Så fik jeg presset marken over. Og med at fætte guf, han er blevet færdig. Og så var jeg lige ude at spille for at hente det mods, der gør, at vi kan placere en bygning på en grund, vi ikke ejer. Så skal vi have... Så. Nej, så skal vi have placeret det der udlandshus, der tænker jeg. Vi har 1.078.000 på bog. Eller i kars, som jeg skal sige. Nå, det var måske sådan lige just nok. Men nu skal vi prøve at se her. Nu ser du den der klask. Sådan, og traktoren den lader bare stå. Bum. Så karter vi lige herned. Hvor den oprindelige plan var. Upti. Gennem hækker og hele det. Pivtøj. Det var cirka der ved de to år. Sådan. Herind. Der. Der skal vi finde. Ja, den der. Det giver samme. De koster også det samme, så det er sådan set... fuldstændig ligegyldigt, hvad man er. Sådan der. Hvor ikke her, vi har tænkt os at sætte noget. Bum. Sådan. Så laver vi simpelthen lige noget vej her. Mal. Asfalt. Og... Hvorfor er det der lige pludselig blevet til... Det der ligner da... Undskyld ordsprog, men det ligner ikke noget, der er ret pænt. Jeg skulle til at sige LORT, men jeg fik lige stoppet mig selv, inden jeg fik sagt det. Planter. Jeg skal have noget græs. Jeg har ikke fået andet græs med endnu. Det er fint, så tager jeg bare det der. Ing. Hvordan? Det skal da være i orden, det her. Jeg kan ikke bare lave en udsejendom, hvor det bare er beton og hele vejen rundt eller asfalt. Sådan. Så skal vi male lidt. Så skal der være asfalt herude. Det gør vi sådan her. Og sådan der. Der skal nok være en tandstander. Skal vi ikke bare lave den herfra? Eller hvad skal vi? Skal vi lave herfra?
Så er der også en herfra. Mega godt. Så skal vi have den der og den der. Jeg tror egentlig, det bliver rimeligt det her. Hvad? Ja. Jeg bare kan mig for Jens Weimann, det er fint. Nå, gider vi ikke meget mere der. Der er godt lige blevet bygget et par huse herhenne. Sådan. Skal vi have noget hæk, eller? Jeg ved ikke, om vi skal lave sådan noget her hver gang. Det var meget sjovt lige at se hegn. En port. Hegn. Det ser mega godt ud. Det ser mega godt ud. Det gør. Nu er jeg lige for at bede de birketræ der. Bum. Nu er lige for en dusk. Og en dusk. Sådan. Vores første udlejningsejendom. Wow. Siger jeg bare der. Og lejekontrakten den er sådan under med dem der vil bo derinde. Det er fantastisk. De skal da have en terrasse op ad vi også. Det skal de da. Skal vi ikke gå i små sko her? Dem der er der. Det går lige på skyggesiden her, kan jeg se. Jeg tror nok, hvis vi ikke er så meget til solen. Mega godt, mand. Det er skide godt, det her. Hvad for en terrasse her? Ingen smager steder at røde. Hvordan? Jeg tror, at det er nemlig, at vi kan lege den ud til flere millioner. Sådan! Det kan ikke komme mere ved den. Det kan godt være lige pludselig en dag, hvis vi får mange millioner, at så bare bønder at bygge herude af. Men det er ikke altid lige givet optaget det. Men det var det. Det var det, vi nåede før i dag, ja. Ja. Vi fik placeret en ejendom. Vi får den gav til en lidt mønt på. Den var 58.000, jeg gav i munden. Det vil sige, den vil give 58.000 hver gang. Vi mødes igen, fordi vi hopper en måned cirka hver gang. Så mega godt. Så jeg vil takke af for i dag. Og håber selvfølgelig, at I har nyt afsnittet. Og kan jeg rigtig, rigtig godt til, at vi ses næste gang. Hej hej.